Og sådan noget smør er sjovt, hva'? Ja. Er du færdig med den bolle der? Hey, Trunde. Lille skat. Hey, du. Lille skatte. Er du færdig med den der bolle? Den ser ellers bare lækker ud. Ja, du skal have en dur i stedet for. Smør i ansigtet. Ja, det kan vi lide.